Fortælling af bibelhistorie ved hjælp af øjenvidneberetning. Hvis du fortæller din historie som en øjenvidneberetning, så fortæller du i jeg-form, og så fortæller du, som om du selv har haft de oplevelser, der sker i historien. Det kan være, at du er Daniel, der faktisk har været nede i løvekuglen sammen med løverne, eller at du er Peter, der har været på den vildeste fiskefangst. En god idé er selvfølgelig at bruge udklædning, så det er tydeligt for alle, at du ikke er dig selv, men har indtaget en karakter. Du må meget gerne overdrive din karakter, så det bliver endnu tydeligere for børnene, at det virkelig er tale om en specifik person fra Bibelen, der fortæller han eller hendes historie. Begynd også rigtig gerne overraskende. Kom måske løbende ind og sige, hej, nu skal I høre en gang. Prøv at høre, jeg har lige oplevet noget helt vildt. Og så kan du løbende få flettet fakta ind og fortælle, det er fordi, jeg hedder Peter, og her den anden nat, der var jeg ude for at fange fisk. Det kan godt blive lidt vagt, hvis du starter fra en ende af og kommer ind og siger, hej med jer, jeg hedder Peter, nu skal I høre en gang, der var en gang, og så videre. Så grib ligesom børnene med ind i det her overraskende moment af, at nu kommer der en vild historie. Så på samme måde også for at få afsluttet din øjenvidneberetning på en god måde. Er I flere voksne, kan det være, at du ligefrem kan sige farvel og gå ud af rummet. Står du alene med din børneflok, så kan du prøve at både have en rolle som dig selv og den her karakter, du spiller, og placere den forskellige steder. Det kan være herover, at du er dig selv, der står og siger, hej, velkommen til. Over i den her side tager du dit udklædning på og siger, hej, tusind tak, ej, nu skal I høre. Så børnene ligesom forstår, at du agerer på 2 forskellige måder. En vigtig ting at bemærke, når du fortæller en øjenvidneberetning, især når det er en bibelhistorie, det er, at i historiens fortællerstil er der ikke særlig mange følelser. Der er rigtig meget handling i de historier, vi læser i Bibelen, så du må meget gerne selv prøve at sætte dig ind i karakterens sted og tænke, hvordan ville ham eller hende have oplevet den her situation, hvilke følelser har der været på spil. Prøv at bringe dem ind i din historiefortælling.